Og velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal vi kigge på mine våben. Og der er både softguns, så er der også min bue. Så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Til at starte med, så har vi lige det mindste først. Sådan et riffelsigte-agtigt. Det er rigtig godt. Ja. Og så har vi så, den er rigtig glad for den her. Min bue, min compound-bue her. Den er jeg rigtig glad for. Og så har vi her min Tag 6. Der er ikke så meget at sige om den. Gas, sniper, CO2, sniper, softgun. Skyder rigtig godt. Sætter det her sigte på her. Og så har vi så en HK 416 her. Og den er jeg også rigtig glad for. Den har jeg sat nogle støtben på der. Så ser jeg også nogle gange det her på her. Og her nu på gulvet, der har vi en shotgun her. Og den er jeg også rigtig glad for. Den skyder rigtig godt. Men som de fleste shotguns gør, de skyder med flere kugler, men det gør den her ikke. Men det gør bare, at den skyder meget længere. Og her så har vi en... Hvad fanden hedder den? Den hedder... Ja, den her gaspistol her. Jeg ved ikke rigtig, hvad den hedder. Jo, jeg kan finde ud af det hurtigt, men... Den her, den er rigtig god. Kan købes på... Nu har jeg været på Ørbækmarkedet og købt den. Men man kan også købe den inde på rodes.dk og billigleg.dk. Der kan man også købe den her Tag 6 og HK 416 kan købes på billigleg. Og den her, den kan også købe på rodes. Og det kan man også med den her bue her. Buen, den koster 799. Og der er 2 pile til. Og den her riffelting her, den koster også sådan 800 kroner, ligesom buen. Og ja, det er faktisk meget billigt. Den her koster ikke så meget som nogle softguns, men den her, den koster sådan 800 kroner. Nej, 500 kroner, tror jeg. Den her, den er en billig version. Men den virker rigtig godt. Den koster måske 200 kroner. Og den her... Nej, den har jeg sagt. Men den koster omkring... Ja, skal vi sige... Det er billigt på Ørbækmarkedet, men normalt koster den nok 600 kroner, men jeg fik den 200. Og det her riffelsigte, det kan du købe på Odense Jagt og Fritid. Ja. Det var sådan set det, jeg havde for jer i dag. Hej hej.